At lave sin begravelsesforberedelse, mens tid er som regel ikke noget, man prioriterer særlig højt. Den bedste tid i livet til at tage disse vigtige beslutninger er nu, hvor du alligevel tænker over det. Man synes måske, mens man er i 40-50 års alderen, at det er alt for tidligt. Andre siger, at det at planlægge nu er fornuftig økonomisk tænkning. Tag dig tid, hør mulighederne og få også et overblik over de økonomiske aspekter. Tag de beslutninger, der skal til. Du hjælper derved dine nærmeste og fritager dem for opgaven med at beslutte, om du vil begraves eller bisættes, hvilken kiste der skal bruges, blomster, kirke eller ikke kirke. Vi er her. Vi er her for, at du eventuelt i samarbejde med os kan planlægge det, der er det helt rigtige for dig. Vi tror på, at hvert et liv er unikt og bør huskes og æres ved at dele relationer og de gode historier. Dette kan også bidrage til helingsprocessen og sorgbearbejdningen efter et dødsfald, tabet og det at have mistet. Planlæg rigtigt og i tide, så du kan leve livet.